Det her, det er F-16, og F-16, det har været flyvevåbnets arbejdshest i 45 år. Jeg har været så heldig at flyve F-16 i rigtig mange år, og første gang gjorde jeg det i 1993. Så det her, det er jo faktisk mit kontor, cockpittet på F-16. Nu sidder jeg så på ejection-sædet her, katapult sidder i mit kontor. Man sidder faktisk ret godt i sådan et katapult-sæde. Der er ikke så meget plads til at proppe ting og sager ned på siden, men hvis man bare skal ud og flyve den her, så har jeg nogle gange følt det, som om den var støbt til mig. Det fedeste ved at flyve F-16, det kan jeg ikke sige med et ord. Altså den flyver her, den har fyldt mig så mange år. Det er faktisk det lidt farende forhold, jeg har haft til noget som helst til at finde en uge mine forældre. Den har givet mig de smukkeste solopgange og vildeste adrenalinrush, når man har fløjet rundt omkring i verden. Det har været fra det mest stille og rolige og bare et eller andet visuelt rush til adrenalin og sved og en kamp for at holde sig vågen i forhold til dels træthed nogle gange og dels andre gange på grund af de her gigkræfter, som prøver at slukke kontakten op på øverste sal.